Brøndby eller FCK? Jeg blev nok nødt til at sige FCK. Det tænker jeg da. Men I kan også lige over Manchester United eller noget. Er nogen af jer, der følger med i fodbold? Skal vi have Andersen med? Har han skrevet klar? Jeg ved ikke, om han er klar. Jo, han er klar. Bare cancel. Der er kommet ind. Og mister man noget, hvis man limer? Pas. Okay, vi tør ikke. Vi kan godt invite ham til callet, hvis det er. Ja, det kan vi godt. Sådan. Nice. Så er vi også fuld squad næsten. Eller det er vi, efter det her game. Ja tak, FCK vinder. Ja, nu må vi se. Jeg har også nogle venner, der er Brøndby-fans, så jeg skal lige passe på, hvad jeg siger. Hvad skal vi lande i? Haunted eller sådan? Den er ikke god. Okay, vi kan Anders. godt snoppe igen, hvis der er. Jeg kan prøve, men jeg tror, der er mange. Godmorgen. Prøv at høre dig. Eller Junction. Har du taget 5 timer, eller hvad? Velkommen til årets største gennemrej!